Det var så spændende. Gravballemanden. I morgen 20:30 på DR1. She is the fiance of Herr Mozart. Really? Du kan se Tom Hulce som Amadeus, geniet uden grænser, i Mahlers Formans Oscar-vindende film. Det er om en lille halv time på DR2. Her på DR1 bliver rejseholdet tilkaldt til en altødelæggende brand med mange ofre. En følelsesmæssigt meget hård sag, og den er ikke egnet for mindre børn.